Jakob Rasmussen, du spilte ikke i dag, men får gratulere med seieren for det. Takk skal du ha. Hvordan oppleves kampen fra benken for din del? Nej, jeg synes egentlig overordnet set spiller vi en god kamp. I første halvleg har vi meget tempo på bolden, får skabt nogle gode chancer, og jeg kommer også fortjent foran 1-0 og 2-0. Og vi kører egentlig videre på det i anden omgang, scorer til 3-0, og får vel egentlig også scoret til 4-0. Jeg tror, den er inde, den som Martin anhætter på tværlæggeren, og så får de et mål til 3-1, som er fint sparket ind, og der bliver vi måske lidt urolige bagefter, hvor de også har nogle fine chancer, som André han redder flop, men overordnet set synes jeg, vi spiller en god kamp. Og seieren er vel hyggelig for din del også, om du ikke får deltage i spillet? Ja, jo, selvfølgelig er den det. Altså, nu har vi været inde i en periode på 4 kampe, hvor vi ikke har vundet, og så er det dejligt for hele laget at få en sejr igen, så vi ligesom kan komme tilbage på rette spor, og det synes jeg også, at vi kommer sådan langsomt hen ad vejen. Vi spiller bedre og bedre, og nu får vi en uges pause, og så kommer vi tilbage igen, og skal bare jobbe videre. Jobbe hårdt hver eneste dag, og så skal resultaterne nok komme. Det blir en pause, sier du, men du får ikke så mye pause. Nej, det gør jeg ikke. Jeg skal jo, jeg får lige et par dage til at starte med, og så møder vi ind over i København den 8. tror jeg. Så skal vi væk i 3 uger, tror jeg. Hvis ikke mere. Det er EM, ja. U20-EM for Danmark. Du ble etteruttatt. Hvordan var din opplevelse å bli uttatt? Nej, men det er jo kæmpe, kæmpe stort for mig at blive udtaget til et EM, og jeg ser bare frem til det. Glæder mig utrolig meget, altså mere der vil ikke at sige. Dere skal møte Tyskland, Italia og Tjekkia. Hvordan er forventningerne nå til EM for laget siden? Nej, men nu er vi har fået Tyskland og Italien, som plejer at være to rigtig gode lag, og så har vi fået Tjekkiet, som jo også er der af en grund. Det er jo et fint lag, og vi skal spille op til vores bedste, hvis vi skal gøre os nogle forhåbninger om at komme videre fra gruppen. Træner Niels Frederiksen, hvordan forhold har du til ham? Nej, men jeg har et fint forhold til Niels. Altså nu, vi har været afsted med U20, hvor han har været lidt ind over det nogle gange, og så har han drejet videre til U21, men sådan overordnet set, så har jeg har en fin kontakt med Niels, og vi snakker sådan sammen af og til for bare sådan høre, hvordan det går, og mere eller ikke det, altså jeg har et fint forhold til det. Du var på U20-samling i vinter, jeg fik et par kamper, og så var det et par i fjor også, så du har 4 kamper der, og 4 seire. Det er god statistik på U20-laget. Det tror jeg. Vi spiller godt på vores U20-lag, og det er jo det er jo det nye U21, kan man sige. Det er jo 96-97, som så skal op og spille efter sommerferien, og vi har spillet nogle gode kampe og gjort det godt indtil videre, så jeg håber, vi kan fortsætte sådan, når kvalifikationen starter. Hvordan er forudsætningerne der for at få spillet? Tror du, at du får spillet? Det er svært at sige, altså det ved jeg ikke. Jeg tager derned, og så har jeg tænkt mig at jobbe hardt 100% til hver eneste træning, og så hvis Niels siger, Jakob, nu skal du spille, så er jeg også klar til det. Niels, han har udtalt, at du også kan spille på midtbanen. Er det en plads, du har spillet tidligere? Det har jeg jo spillet sådan lidt on and off. Jeg har spillet det sådan lidt af og til. Jeg har mest spillet stopper, men jeg har også spillet sekser nogle gange. Det var mere, da jeg var yngre til op til gutter 15, tror jeg. Der spillede jeg faktisk midtbane, men efter det har jeg bare spillet stopper. Men trives du på midtbanen, de kampene du har spillet der, eller? Jeg synes det er jo, altså man har bolden mye på midten, og det kan jeg jo godt lide. Altså man er sådan meget, meget involveret, og Det har jeg da sådan set fint med. Jeg føler, at jeg selv er god på bolden, og så jeg har intet problem med at spille på midten. Jeg føler mig godt tilpas. Efter du kom fra St. Pauli i vinter, så fik du start første officielle kampen mod Brann i superfinalen. Men efter det, så har du ikke spillet så meget i serien. Hvordan synes du tiden i Rosenborg har været? Jeg synes, det har været kanon. Altså, jeg er rigtig glad for det. Jeg synes, jeg har haft en fin, jævn udvikling. Altså, det er gået opad dag for dag, og
Og som jeg har sagt tidligere også, altså den eneste måde, jeg kan blive bedre på, det er at være i up hard hver eneste dag. Og så er det nøjagtigt det samme, som på landslaget, hvis Kåre siger, at jeg skal spille, så er jeg også klar til det og føler mig ja, ready. Nå når du skal til EM, så mister du jo et par Rosenborg-kamper. Ja. Det er jo selvfølgelig usikkert på hvor mange du mister, ettersom det ikke... Vi vet jo ikke, hvordan det går i EM. Det går godt, vi klarer det, ja. Nej, men sådan er det jo. Det er jo forudsætninger, når man skal afsted til sådan en slutrunde. Men jeg føler selv, det er en stor mulighed for mig, og derfor er jeg også glad for at få lov til at tage afsted. Og så håber jeg jo selvfølgelig, at vi klarer det så godt som muligt med Danmark, men samtidig håber jeg på, at gutterne kan vinde kampen, og det er jeg også sikker på, at de kan, selvom jeg ikke er der. Da ønsker jeg bare lykke til EM. Ja, tak skal du have.